Vi skal se på energidiagrammet af molekylorbitaler, og først i dioxygen. Dioxygen det består af 2 oxygen, og hver af dem har selvfølgelig et s-orbital, og så har de en 2s-orbital, og så har de 3 2p-orbitaler. 2s-orbitalerne de overlapper og så laver de 2 sigma-molekylorbitaler, hvor at den laveste energi er den bindende, den vil være gerate, og den antibindende, den vil være ungerate. PZ-orbitalerne de overlapper på samme måde, fordi de overlapper ind mod hinanden, så de danner også sigma-orbitaler. Igen så vil vi have, at den laveste energi vil være gerate, og den højeste energi den vil være ungerate. PX og PY-orbitalerne de overlapper sidelæns, så de danner pi-orbitaler, og der bliver dannet 2 bindende af dem, og 2 antibindende af dem. Og de bindende af dem, de vil være ungerate, og de antibindende vil være gerate. Kan vi fordele nogle elektroner i det? Så oxygen, det har 6 elektroner. Og når man fordeler dem, og når vi så skal finde termsymbolet for dioxygen, så skal vi kigge på de 2 enkelte elektroner oppe i pi-orbitalerne her. Og det er 2 pi-elektroner, så det giver et sigma-term. Og begge er i gerate-orbitaler, så derfor får vi gerate. Og det er det på minus. Og fordi vi har 2 elektroner, så får vi spinmultipliciteten 3. Og i den her spinmultiplicitet, der indgår 3 forskellige spintilstande. Så vi kan have den tilstand, at de begge 2 peger opad, eller at de begge 2 peger nedad, eller vi kan have linearkombinationen, hvor en peger op, og en peger ned, og det modsatte. Og i den her er det plus linearkombination, der indgår minus linearkombination, den findes også, men den er i et andet term med højere energi. Videre til dinitrogen. Så det er igen et homoatomart molekyle, så vi kan bruge den samme model, som vi gjorde for dioxygen. Dog er der så den forskel på nitrogen, at energiniveauerne ligger tættere, end de gør i oxygen. Det betyder, at vores 2 s-orbitaler kan bidrage til vores sigma-g-orbital, fordi de har samme symmetri. Og den destabiliserer altså den her orbital og gør, at den bliver flyttet højere op i energi. Så vi får altså et bidrag her. Sådan der. Nitrogen har 5 elektroner vander, så vi får altså i vores molekyle 10 elektroner i alt, sådan der, og den kan vi bare fylde ind. Sådan der. Vi ser altså, at det er vores gerate her, som er vores homo-orbital. Og termsymbolet, der hører til den, bliver så, fordi vi har en lukket skal, en sigma, vi er gerate igen, så har vi kun én mulighed for, hvordan elektronerne kan være orienteret, så vi har altså en multiplicitet på 1, og det er et plusterm. Yes, så nu vil vi gerne kigge på heteronukleare molekyler. I det her tilfælde så har vi så fat i NO, og det gælder for heteronukleare molekyler, at energien for orbitalerne for hvert atom ikke nødvendigvis er det samme. I det her tilfælde vil nitrogens orbitaler ligge i højere energi end oxygens, så 2s vil altså ligge hernede, hvor i både 2s får nitrogen ligge her, og så har vi så også nogle p-orbitaler, som vi også ser sådan ud. Så det her er 2p, og det her er 2s, og det samme gælder her. Så hvis vi tegner molekyldiagrammer op for den, så har vi så en bindeorbital her, og en antibindeorbital her, og så har vi så nogle pi-orbitaler, som er bindende, og så har vi så en sigma-bindende orbital, som kommer fra igen nitrogen, ligesom for N2. Og så har vi så den antibindende pi-orbital her, og den antibindende sigma-orbital her. Så hvis vi fylder elektroner op, så har nitrogen således. Så ser det sådan ud. Så hvis vi udfylder vores molekylære diagram, så vil det se sådan her ud, og så vil så termsymbolet være pi 2 multiplicitet af 2.
Et andet eksempel på et heteronukleært diatomisk molekyle kunne være hydrogenfluorid, hvor vi har en endnu større energiforskel mellem orbitalerne til at starte med. Vi kan sige, at fluors 2s-orbital ligger hernede, og så vil hydrogens 1s-orbital altså ligge betydeligt højere energi. Det vil sige, at den første sigma-orbital udelukkende vil bestå af 2s-orbital på fluor, det vil altså ligge i samme energi, og det vil være ikke-bindende orbital. Så vil der også være nogle 2p-orbitaler på fluor, og 2p-z-orbitaler vil kunne lave en molekylorbital sammen med 1s-orbital, så vi får altså en til sigma-orbital og en antibindende sigma-orbital. Og de to sidste 2p-orbitaler vil altså give igen to ikke-bindende p-orbitaler, som så består af 2px og 2py. Og hvis vi skal få elektroner i, så har vi en her til at starte med, og 7 her. Så vi skal altså fylde 8 elektroner op. Yes. Og siden at vi har, at vores pi-orbitaler er helt fyldt, så vil vi altså have en sigma-term, og det vil være et sigma-term, der igen multipliciteten vil være 1 i den her fyldte pi-orbital.